Igen Oliver Villadsen, meget offensiv herovre på højre banden. Diomande. Der kan komme den første mulighed. Villadsen, fin redning af Jesper Nesby. Der er blevet fundet frem, kan vi sige, til kampen her. Har ofte et målmandsproblem. Der er mulighed, første chance, og så scoringen for alvor. Oliver Antman, den 19-årige finske midtbanespiller fra FC Nordsjælland. Så gik den alligevel ikke længere. 11,5 minut spillet, og storfavoritterne i front. Ja, de holdt lige i 10 minutter. Græsrødderne stod de hul på de næste 10, der kom det første mål, altså. Ja, og så dernede. Defensiven fik alt for meget plads derinde. Oliver Antman. Spiller der ind omkring det finske U19-landshold. Jeg ved ikke, om det er med vilje, at... Ja, nok mere. Ja, er det det? Måske er det. Så er det da genialt lavet. Det er faktisk stensikkert taget ind med venstrebenet. Jeg tror faktisk, det er meningen. Jeg lige hopper over den, så jeg Antman, han er på vej i et løb ind i feltet. Som du ser. Ja, så. Straffespark. Ikke så meget tvivl hos Jonas Hansen. Det er problemet med Emre, når han er væk her, så er der problemer med Kenneth Bjergsted. Han kommer lige lidt for sent ind. Måske lidt et tyndt lidt af slagsen herfra, hvor vi sidder. Jeg tror, han går i ryggen på ham. Hvis I ser den der, der går han lige med albuen op i nakken. Ryggen på Emre der. Igen Rygaard, der er oplæggerens rolle. Man kan sige sådan en situation, vi også giver frispark lidt på banen, så det er nok også okay, det giver det i straffesparksfeltet. Jeg hørte i hvert fald, der blev sagt noget med latterligt nede omkring straffesparksfeltet. Men lad os se Mikkel Rygaard over for Jesper Nesby. Jeg kan lige understrege, der er ikke noget VAR her i anden runde af pokalturneringen. Jonas Hansen er jo et VAR-dommer normalt. Nu skal vi se straffesparket. Sikkert fra Mikkel Rygaard. Og også en sikker føring til FC Nordsjælland efter 20 minutter. Det vil de selvfølgelig ære sig over, den her situation, men de kan ikke undgå at komme i de her situationer, hvor de hurtige kantspillere og midtbanespillere fra Nordsjælland kommer en mod en og kommer foran spillerne. Lad os lige se den her igen. Der går han ind for Jonathan Amon Kenneth Bjergsted. Som du selv siger, sikkert midt i målet fra Rygaard. At blokere den her. Igen finske Antman. Fin redning. Forsøget her fra Andreas Bredal. Nu ser vi Mads Laudrup. Længe siden vi har set ham. Godt indlæg. Fremragende! Og så har vi reduceringen. Vidunderligt indlæg, og det er Mark Letts Petersen. Prøv at se her på trænerbækkenet. Og det er... det er da fremragende lavet. Det er et vidunderligt indlæg. Så med den kolde højre, han lige får sparket det indlæg ind, og det kommer altså fra et rigtig, rigtig godt genpres igen af Mads Laudrup. Vi har altså set ham flere gange lave det her timede genpres, så er der måske ikke så meget smil på Rygaards læber. Diomande, og så slået blindt ind til Mark Lett Petersen. Helt fri derinde, Mark Lett. Indlægget fejler ingenting. Så har vi altså noget af en kamp. Ja, i hvert fald spændingen intakt. Og vi har også lidt Laudrup-gener. Jeg kan hælde navn til anden, eller ej? Nu må vi se, hvad der er i posen. Fyrer 3 af. Der, det er fremragende, det der. Suveræn mål. Og det er et debutmål for FC Nordsjælland. Det er en måde at stemme lidt på. Imeka Nemani. Fra eget akademi. Debut. Officielt for FC Nordsjælland. Mads Laudrup er rasende. Ja, det vil jeg også over den her et minut før pausen. Jeg må se på ansigtsudtrykken. Der gik det så hurtigt tempo igen. Rygaard afleverer den, og så lidt heldigt afleg videre, men det der... Simpelthen bare klasse afslutning. Og så fin assist af det Bredal, at de sender den videre. Ja, det. Og så se, den er simpelthen svunget med hele kroppen bag. Hele truppen i går til coronatest. Skulle også passe. Oha, stor fejl.
Og så der muligheden, når den er selvfølgelig. Og der har vi scoring fra Joachim Rottmann. Så kommer han på måltavlen for FC Nordsjælland. Det letteste mål i flere år for hans vedkommende. Men også en gigantisk fejl hos græsrødderne. Jeg tror, det er Kenneth Bjergsted, der undervurderer den dybe bold. Så er det den nemmeste i verden for Rottmann at sætte den ind til den lige her. Lang bold. Diomande oplæg, Joachim Rottmann. Du har fuldstændig ret, det er Kenneth Bjergsted, som også var i en uheldig rolle, begik straffespark i første halvleg. Her er en fejl. Vurdering simpelthen. Og så let scoring for Rottmann. Og så er han på måltavlen. Til stor tilfredsstillelse for de her spillere i grønt og grå. Og så også tæt på at blive ændret på det. Abu Francis. Der ser vi faktisk, hvor tæt på den ene er. Og sniger ind på den rigtige side af stolpen. Divisionsdagene. Stor mulighed til Nordsjælland. Ikke offside. Og de kan trille den ind. Og der bliver appelleret, og der bliver appelleret, men der bliver ikke dømt offside. Og det var ikke mange minutter, han skulle bruge på banen. Altså Atanga. Så har vi altså også fans af udholdet. Må man overhovedet det? Nej, det må man faktisk ikke, men... Ja, der kopper FCN. Jeg ved ikke, hvor meget der kopper han var i en Nordsjælland trøje. Men 5-1, og der bliver de altså bare spillet tynde. FC Græsrødderne. Der er også udsolgt. Det har der også været i store dele af den halvleg. Fint erobret her, og så er det altså 3-2. Det er de altså ikke stillet noget op imod, som vi også lige så. Ikke offside på Bredals stikning til Namani. Han har ikke scoret, Bredal. Han var med i nu mål. Samtlige danske rækker. Det har han faktisk, Mads Laudrup. Jeg måske lige se, der er måske en scoring til FC Nordsjælland. Nej, jeg får lige reddet den. En vanvittig rekord at have. Startede for 5 år siden. FC Græsrødderne skulle starte i serie 4. Og så taget hele turen op. Lodtrækning til tredje runde i aften. Lille mål at gå hjem på Atanga. Og det er godt reddet. For han også lige vist de gamle reflekser derinde i Jesper Næsby. Så gjort det udmærket, da der bliver de sat hele